Nå, men nu er jeg ved at være klar til at tage ind til Brøndby Stadion, hvor at jeg skal se førsteholdet træne. Men der er også en lille anden ting, som jeg skal have lavet, og det handler om en lille ændring, som jeg vil foretage, når jeg kommer til Jylland. Men det kræver lige nogle remedier, og dem vil jeg lige gå ud og hente, og så vender jeg tilbage. I skuret og hente de remedier, jeg skal bruge, og det er så dem, der ligger her. Dem vil jeg tage med ind, og forhåbentlig kan jeg komme til at bruge dem konstruktivt til det, jeg har tænkt mig. Men vi ses på Brøndby Stadion. Så sidder jeg på vej ind til Brøndby Stadion, og måske jeg skulle prøve at forklare lidt om, hvad det er, jeg har tænkt mig at foretage mig. Jeg har simpelthen tænkt mig at komme ind på selve stadion, komme ind på græsset, og med den skov, som jeg har liggende hernede, vil jeg se, om jeg kan få taget noget græs inden for stadion. Det er ikke den nemmeste ting. Jeg håber, jeg vil kunne filme, men jeg er ikke helt sikker. Men det er i hvert fald det, der er meningen, der skal foregå. Hvad græsset skal bruges til, det er jo sådan en helt anden historie. Men nu gælder det om at komme ind på Brøndby Stadion og få kravle over hegnet, eller charmeret sig, eller på en eller anden måde komme ind på stadion, hente noget græs og hurtigt ud igen. Det er det. Men jeg håber, jeg vil kunne filme det. Men nu må vi se. Det er godt. Vi kører videre. Så er der gang i den. Jep, svigerfar. Så er jeg kommet ind på stadion fra en meget flink mand, og nu tager jeg nogle græsstrå. Det er beviset. Putter dem ned i. Her er der græs fra Brøndby Stadion. Og nu kan vi se, hvad jeg gør med det. Tak for hjælpen. Men det lykkedes som bekendt at få noget derinde, men jeg måtte igennem biksen og kunne ikke komme ind på stadion, men så fik jeg fat i en meget flink mand, og han kunne hjælpe mig. Så det her er, hvad der så sker. Nå ja, nu er jeg på vej til Jylland, men der er lige et klip, du skal nå at se, fordi jeg skulle lige finde en, der kunne hjælpe mig lidt. Og du er jo en, der godt kan lide at blive lidt beskidt og sådan noget på cyklen, når du cykler i regnvejr og sådan noget. Så jeg fik fat i en målmand, Mr. Clean Sheet. Her er så en hilsen fra ham. Ja, det er Lukas her. Nu kommer det rigtig græs på din græsbane. Hilsen fra Brøndby. Okay, Jørgen. Nu skal vi bare finde et sted, hvor vi skal sætte den her, fordi nu er den kommet til Jylland. Græs fra Brøndby Stadion. Og da det selvfølgelig er hemmeligt, hvor vi graver det ned, så slukker Amalie kameraet nu. Så, Jørgen, så er der gravet Brøndby-græs ned et eller andet sted på græsplænen. Ikke grine. Den er tom. Græsset er væk. Så, Jørgen, nu er din græsplæne inficeret med Brøndby græs.